Vi er ankommet til Vollsmose, og klokken er 8. Vi er klar til at opleve Vollsmose Torv, og vi er kommet indenfor, og vi kan godt mærke, at det er en helt anden kultur her. Der er ikke dansk musik, arabisk musik, alt står ikke på dansk, og det er i det hele taget meget anderledes, end hvad vi er vant til. Der er f.eks. bederum og bazaar overalt. Selv inde i Faxa er der næsten kun etniske produkter og udlandske medarbejdere. Nu er vi ankommet til Kulturhuset, som ligger inde midt i centret, og vi er klar til at interviewe William, som er tryghedsmedarbejder i Odense Kommune. Er det rigtigt, at imamerne styrer meget herude? Nej, det er det ikke. Har de aldrig sådan prøvet at gå uden af politiet? Og der er mange påstande om selvtægt og sådan noget? Ja, altså... Nu er det sådan en meget direkte, konkret spørgsmål. Nej, altså folk lever deres liv herude, og der er mennesker, der er religiøse, og der er mennesker, der ikke er religiøse. Der foregår en egentlig vejledning imod den danske lovgivning. Det kan jeg ikke sådan... Jeg ved godt, der er noget lige op lige nu, hvor man har været i Grimshøj måske. Jeg har ikke selv set den udsendelse, der var i går. Men hvor der er noget i at sige en vejledning i at slå sine børn. Det er jo klart, hvis man siger, det er okay at slå sine børn, så vejleder man selvfølgelig i at bryde loven, fordi det må man ikke. Så på den måde kan det godt være, at der foregår noget vejledning, som ikke er i overensstemmelse med loven. Men om man kan sige, at der direkte er en vejledning, der hedder i, at nu skal vi bryde loven, og loven er noget skidt og sådan noget, det, sådan tror jeg ikke, det er. Så politiet har noget at skulle have sagt herude også? Ja, selvfølgelig har de det. Vi har hørt meget om, hvis det er folk, de... anmelder en voldssag for eksempel, ja. Og at de bliver vejledet af imamer til at trække det tilbage og sige, at de har glemt det, og de har husket forkert. Ja. Altså er det rigtigt? Det der er rigtigt, det er, at hvis der er sager mellem mennesker herude, så har der været situationer, hvor at familier har mødtes, og så forsøger at ordne nogle ting i det, man kan kalde imindelighed, for at så undgå at bringe politiet ind i det. Men udviklingen går faktisk den anden vej, at det bliver mere og mere almindeligt, at ting bliver anmeldt. Men det, at nogle familier mødes og snakker om nogle konflikter, i stedet for at anmelde dem til politiet, det tror jeg sker. Og det kan også godt være, at der i den sammenhæng er, at man får ordnet tingene, så en politianmeldelse måske bliver trukket tilbage. Det er også sådan rimelig sikker på, at også sker. Men der er ikke sådan et billede af, at nu klarer vi bare alting udenom loven, og nu skal vi helst bare undgå politi for en værre pris. Politiet føler sig ikke så afmægtige mere, eller har det været værre? Jeg synes ikke, jeg oplever politifolk, der er afmægtige. Jeg kan godt sige, at vi alle sammen har nogle enkelte situationer, hvor vi siger, at det var godt nok lige ærgerligt, det der skete. Og jeg læser også en gang imellem om ting, der foregår i Svendborg, hvor jeg sådan siger, at skal vi ikke snart have en Svendborg ind, så vi andre kan være lidt trygge i forhold til det. Hvor mange forskellige, ved du, hvor mange forskellige religioner der er herovre? Det kommer så an på, hvordan du... der er kristne og muslimer som to store, men de er jo begge to delt op i mange mindre. Så er der buddhister og andet, men de to største religiøse retninger herude er nok... muslimer og kristne. Er der meget had i selve Jerusalem? Nej. Det er sådan... Altså, jeg synes, der er sådan en rimelig okay stemning. Der er enkelte situationer, hvor et eller andet går galt. Ja, selvfølgelig. Men det er ikke sådan, at folk render rundt og hader hinanden. Det er jo positivt. Ja. Er der mange problemer hver dag? Er der meget, der skal laves herude? Det er der ikke ret meget i dag, men der er nogle enkelte situationer, hvor der i situationen er meget, og hvor det kan være meget voldsomt. Men hvis du sådan går rundt sådan i dagligdagen, så er der ikke ret meget af det. Så der er ikke meget kriminalitet og vold og narkohandel og sådan noget? Nej, altså det er noget, der er svært at måle på, men de ting, som man så måler på, er der ikke noget, der tyder på, at der er væsentligt meget mere sådan noget her, end der er i resten af Odense. Men er der meget, der sker herude? Nej, det er ikke... Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal måle det op imod, hvornår der er meget. Vi har jo en lokal politistation her. Det sker ofte. Så der er en lokal politistation hernede i centret? Ja, det er der. Hvad er ofte? Altså, jeg oplever jo egentlig i
i det store hele et rimelig fredeligt område at være i, men med nogle sociale problemer og med nogle børn, som har svært ved nogle ting, som skal støttes lidt mere i at få passet deres skole og som måske halter lidt bagefter gennemsnittet. Altså der er nogle ting der, hvor jeg synes. Ja. Jeg ved ikke, om der er flere, der er måske